Velkommen til eksamenskurset i mikroøkonomi for statskundskab. I denne video vil jeg fortælle lidt om kurset, fortælle lidt om, hvad det indeholder, og hvordan jeg synes, du skal gribe det an. Hvis du kigger herover, så kan du se selve menuen af det, vi skal igennem. Det vil sige, at alle de her emneområder, som er listet herover, dem skulle du meget gerne kunne genkende ud fra dine egne timer, din lektionsplan, din gennemgangsplan, din pensumplan osv. Lad mig lige starte med at knytte nogle kommentarer til det. Det er selvfølgelig fuld konkurrence, både på kort og lang sigt. Det er regulering, det vil sige der, hvor vi går ind og regulerer et marked. Det kunne fx være ved at lægge en skat på markedet, eller begrænse, hvor meget der må produceres på et marked. Det er der også kaldes offentlige indgreb. Omsætning og alle elasticitetstyperne er selvfølgelig også med. Markedsefterspørgsel er der, hvor du går fra en individuel forbruger, altså hvor meget de efterspørger, til helt over til markedsefterspørgselen, altså den metode, der hedder vandret addition, som ligger bagved. Produktionen er de goder, vi skal bruge, og de omkostninger, OMK-omkostninger, som der er knyttet til. Så kommer alle markedsformerne eller konkurrenceformerne. Så hvor vi heroppe har fuld konkurrence på den ene side, med ja, fuld konkurrence, en masse udbydere, der konkurrerer intensivt, så har vi helt over i det andet spektrum, ingen konkurrence i form af monopolet. Indimellem ligger selvfølgelig oligopolet, som betyder få konkurrenter, eksempelvis Kono. Prisdiskrimination. Det opstår, når en virksomhed står over for en situation, hvor de kan tage forskellige priser på flere markeder. Ofte vil det i din eksamen være to markeder, man fokuserer på, hvor man skal sige, okay, er det muligt at adskille markederne? Hvis det er det, kan man gøre det, der hedder tredje grads prisdiskriminering. Hvis ikke, må man tage samme pris. Det er et vigtigt emne, det kommer vi selvfølgelig også igennem. Så er der spilteori i form af de her naslige vægte. Forbrugerteori, risiko, altså hvor man ikke er sikker på det outcome, der er. Arbejdsmarkedet, også kaldet faktormarkedet, altså hvor det ikke er et gode, men hvor vi ser på arbejdskraft i stedet for. Eksternaliteter og offentlig regulering. Så alle de her emner er nogle, vi nu kommer igennem på kurset. Og det gør vi enten i selve kursusopgaverne eller i ekstraopgaverne. På en eller anden måde vil de være en del af kurset. Det er selvfølgelig de emner, som er pensum for dig, og det er de emner, som også er relevant over for eksamen. Så du skal vide, at det her er en gennemgang af de relevante opgaver, det vil sige opgaver, som er eksamenslignende i forhold til dem, man typisk møder. Så hvordan har jeg så tænkt mig at gøre det? Det vil jeg fortælle lidt om nu. Se, kursusopgaverne, det er det her. Ekstraopgaver med løsning, det er det her. Begge dele har du fået som PDF-dokumenter, som du kan downloade fra aspire.dk. Det betyder, at de her kursusopgaver er dem, jeg gennemgår på videoerne. Det vil sige, når du ser næste video, starter jeg simpelthen bare med første kursusopgave, og så kører vi alle opgaverne igennem. Den måde, jeg underviser på, det er, at jeg, mens jeg løser de her eksamenslignende opgaver, så gennemgår jeg også sådan teorien bag. Og det gør jeg for at recappe din teoretiske forståelse, for min erfaring er, at selvom man har hørt en ting en gang, måske har læst det en gang, så gør det ikke noget lige at få det genopfrisket, mens vi løser nogle eksamensrelevante opgaver. Så det her betyder ikke, at der er teori for teoriens skyld. Det er teori i forbindelse med opgavegennemgang. Derudover har jeg i år lagt rigtig mange ekstra opgaver ind i det her kursussæt til dig. Det kan du se, hvis du slår op i dit kursushæfte. De her ekstra opgaver er det altså meningen, du skal kigge på efter kurset. Altså efter du har set alle videoerne til selve kursusopgaverne. Så vil jeg anbefale, at du først kigger på opgaven, først forsøger at løse den selv, og bagefter ser på en vejledende løsning. Altså ikke ser på en vejledende løsning, inden du selv har forsøgt. På den måde får du en maksimal ud af den træning, der ligger i ekstra opgaverne. Hele læringen ligger selvfølgelig på vores platform Aspire Play, som du er inde på lige nu, hvor du ser de her videoer, hvor du selv kan styre gennemgangstempo, hastighed osv. Derudover har jeg også valgt at fokusere på to andre ting ved Aspire Play. Det er private noter. Du skal vide, at ude i siden er det muligt at tage dine egne private noter. Bare husk at trykke gem nederst, således at de noter også er der næste gang, du kommer ind på platformen. Du kan også lave noter på vores platform, og så eksportere dem til Word bagefter. Det gør du også ind under private noter, så det er helt op til dig. Det vigtige er bare, at du er aktiv, mens du ser videoerne, og dermed tager noter og er aktiv. Offentlige spørgsmål. Offentlige spørgsmål handler om interaktionen mellem dig som kursist og mig som underviser. Så det her kursus, som du har købt adgang til, er ikke bare nogle videoer, som du får, og så er det bare det. Nej, du har også købt adgang til at kunne stille mig spørgsmål.
Det gør du inde under den fane, der hedder offentlige spørgsmål ude i siden. Og når du stiller et spørgsmål der, så får jeg det selvfølgelig, og så svarer jeg, og så offentliggør jeg både dit spørgsmål og mit svar. Og hvorfor gør jeg det? Det gør jeg for at øge værdien af alle, altså øge værdien for alle på kurset. Det vil sige, så det ikke kun er dig, der får glæde af mit svar, men også alle de andre kursister. For det gør nemlig også, at du også får glæde af, hvad de andre spørger om. På den måde håber jeg, at vi kan få en fed dialog op at køre, hvor alle får noget ud af det. Så når du klikker dig ind på en video, så tjek altid, om der er nogen, der har stillet spørgsmål til den video op under offentlige spørgsmål. Hvis der er det, kan du lige starte med at læse deres spørgsmål og mit svar, inden du ser selve videoen. For på den måde, eller du kan gøre det efter du har set videoen, det er op til dig. Men det er bare vigtigt, at du får den læring med, for det kunne være, at der var nogen, der stillede spørgsmål, som du måske også kunne have glæde af. Så det håber jeg, at vi kan få noget fed læring op at køre her under de offentlige spørgsmål. Lige et par gode råd. Jeg vil anbefale, at du ser videoerne kronologisk. Det vil sige, at jeg vil anbefale, at du ser dem i den rækkefølge, de også står i opgavehæftet. Og det skyldes selvfølgelig, at den rækkefølge passer med den måde, jeg mener, man lærer det bedst på. Og den passer også med den måde, I får det gennemgået på skolen. Så følg videoerne kronologisk. Lad være med sådan at shoppe rundt. I hvert fald med kursopgaverne. Ekstraopgaverne kan du godt shoppe rundt med. Det er sådan mere selvstændige opgaver, hvor du kan træne det, du har mest behov for, kan man sige. Løs samtidig skråstreg før. Se, jo mere aktiv du er, jo mere lærer du. Som minimum er det vigtigt, at du tager noter, mens du ser videoen. At du selv sidder og løser det i hånden, mens du ser videoen. Du kan jo bare sætte mig på pause, hvis du kommer bagud. Det er et minimum. Hvis du vil have endnu mere ud af kurset, så kan du faktisk med stort udbytte forsøge at løse en given kursopgave, før du ser videoen. Så kigger du på opgaven, uden at starte videoen, så løser du den selv. Når du så har løst den hele eller er gået i stå, så starter du videoen. Det giver ekstremt meget læring, fordi så finder du ud af, om du i virkeligheden forstår det. Og der hvor du går i stå, når du så ser videoen, så glemmer du det aldrig igen. Fordi så kan du huske, nå, det var der hvor jeg gik i stå, og så skulle jeg gøre det. Det er meget let, når man ser en video med nogle opgaver, hvor det hele bare bliver forklaret til en, så virker det bare så simpelt. Og når man så sidder alene med opgaven, kan man pludselig gå i stå. Sådan er der mange, der har det med mikroøkonomi. Hvis du også har det sådan, så er det altså en rigtig god idé at forsøge at løse opgaverne før, selvom det kan virke frustrerende. Det er i hvert fald en opfordring herfra. Og hvor lang tid skal du så bruge på alt det? Det er det, jeg har prøvet at skrive hernede. Så det her kursus, der er skrevet 15-20 timer, men det er alt inklusiv. Det er inklusiv, du selv tager noter, du selv træner opgaver, du tager pauser osv. Så det er sådan et samlet forbrug, jeg vil anbefale, som du kan sprede over en 3-4-5 dage. Ikke? Grunden til, at der er det her spænd til 15-20 timer, det er, fordi der er utrolig stor forskel på, hvor dygtige studerende er til mikroøkonomi. Nogle er meget udfordrede af faget, har brug for at træne opgaverne igen, måske se nogle af videoerne mere end en gang, så er vi måske tættere på de 20 timer. Andre er det nok at se det en gang, og man har måske okay god matematisk forståelse og teoretisk forståelse, så er vi måske tættere på de 15 timer. Det vigtige er ikke, om du bruger, hvis jeg skulle være helt ekstrem, 10 eller 30 timer på det her kursus. Det vigtige er, at du bruger den tid, du har brug for. Det vil sige, at du kommer igennem alle de her emner. Brug den her emneoversigt som din egen personlige checkliste for, om du forstår mikroøkonomi. Du skal sørge for, at du har set opgaver inden for alle emneområderne, enten hos mig på det her kursus, eller i en skoleopgave, en tidlig eksamensopgave, en øvelsesopgave, eller andet. Du må ikke være blank på nogle af de her emner. For hvis du er det, så er der en risiko for, at det emne kommer til eksamen, og du ikke ved, hvad du skal gøre. Men her vil jeg i hvert fald på kurset gøre mit til, at du ikke er det. Så invester den tid, der skal til, for at du klarer det godt. Se, man lærer mikroøkonomi ved at arbejde med faget. Jeg skal nok fortælle dig, hvilken rute du skal gå, men du skal selv gå den. Så vil jeg til gengæld også love dig, at hvis du bruger den tid, der skal til, så er det også effektiv læring. Det vil sige, at alt det vi gennemgår, det er også noget, der er relevant i forhold til eksamen. Slutligt vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har taget mit kursus, og jeg håber, du får rigtig meget ud af den måde, jeg forklarer mikroøkonomi på. Held og lykke med det!